Velkommen til Foreningsnyt her på Frederiksberg Lokal TV. Mit navn det er Magnus, og jeg har i dag besøg af den nye cheftræner for seniorholdet i Frederiksberg Boldklub. Det er dig, Christian Meinert Jensen. Ja. Velkommen til. Tak for det. Mm. Kan du ikke lægge ud med at fortælle os lidt om dig selv og din baggrund? Jo, altså jeg er jo 39 år, Frederiksbergborger, har boet her i 17 år. Bor på Indre Frederiksberg med min hustru og to piger på 5 og 6 år. Så udover mit civile erhvervsliv, hvor jeg sidder som direktør i en mindre dansk virksomhed, så er jeg uddannet fodboldtræner, og det er koblingen til FB. Jeg har været UEFA-uddannet A-træner siden 2013, og har været i lidt forskellige klubber, både på ungdomsside og seniorside. Og jeg har spillet Old Boys i FB i nogle år, og deraf var der også lidt kontakt allerede. Og nu stod man så og skulle have en ny træner, og så var jeg en af kandidaterne, og efter et par rigtig fine interviews og snakke med klubledelsen, jamen så endte det med at blive mig, og det er jeg rigtig glad for. Fedt. Og tillykke. Mm. Mange tak. Ja. Tak. Du siger, at du er UEFA-uddannet, ja, træner. Kan du ikke sige lidt om, hvad det her sådan en licens og sådan en uddannelse egentlig? Jo, altså DBU's træneruddannelse er bygget op i nogle step, hvor at man har det begynderniveau, som hedder C-licens. Der er nogle børnelicenser under det. C, B og A. Og A-licens er det næsthøjeste på europæisk regi, så er der det, der hedder Pro-license, som er niveauet over. Og den... Det er da også en milepæl, jeg godt kunne tænke mig, men det er ikke lige først for her. Men ja. Mm. Du er som sagt ny. Du har været cheftræner hos FB i en lille måneds tid nu. Ja, på papiret, ja. Ja, ja. Rigtigt. Ja. Hvordan er du faldet godt til? Enormt meget. Altså, det er, selvom det er ferietid, så er der sådan lidt ind og ud. Det er jo stadig på et amatørniveau, selvom det er et rigtig fint niveau. Så der har været sådan lidt folk, der har været der. Så har taget på ferie, nogen der kom hjem fra ferie, men overordnet set har det været rigtig fint. Jeg kan mærke, at det er en klub i fremgang, og en klub, som rigtig gerne vil sig selv og hinanden. Mm. Ja. Mm. Godt at høre. Mm. Du havde din uofficielle debut i en træningskamp mod Union, ja, i weekenden. Det er rigtigt. Hvordan gik det? Jamen, altså, det var en træningskamp. Det primære for mig var at få set en masse spillere i aktion, og at de kom ud og fik lidt kilometer i benene, og det lykkedes til fulde. Resultatet var sekundært, men vi vinder 4-2, og det var altid rart med en også resultatmæssigt god start. Mm. Så kan man i hvert fald hakke af, at man også har vundet en kamp i FB-regi. Men det var fint. Man kunne godt se, at der var noget på formen og noget på aftaler. Sådan. Vi havde mange nye med os, men overordnet set var jeg meget tilfreds med udtrykket. Mm. Ja. Så du har fået en god fornemmelse for truppen og for materialet, så at sige. Ja, helt bestemt. Altså, der har også, og det er jo positivt. FB er også en klub, som er meget attraktiv for udefrakommende spillere, så vi havde også nogle prøvespillere med. Vi havde nogle spillere med, som normalt optræder på vores anden senior, som gjorde det rigtig fint. Og målet er også, at vi skal kigge lidt mere internt i klubben, hvad der er, både på U19 og på vores anden senior. Mm. Ja. Fedt. Mm. I sluttede sidste sæson, det var selvfølgelig før din tid, men på en flot andenplads i Københavnsserien, ja, og havde muligheden for at rykke op til Sjællandsserien. Det gik desværre ikke i kvalifikationsspillet. Det betyder så, at I fortsætter i Københavnsserien, der starter op her den 12. august. Ja, rigtigt. Ja. Hvordan går I at forberede til det? Ja, altså jeg kan sige, der er jo mange interessenter i klubben, omkring klubben, som jo tænker, at når man har været så tæt på at rykke i Danmarksserien, som tilfældet var, så må det jo være det erklærede mål, og det er da også noget, vi helt sikkert gerne vil, men vi kender også, eller jeg kender også Københavnsserien som en rigtig, rigtig stærk række, og altså turneringsudvalget har også været rigtig søde ved at give os de to nedrykker i kamp 1 og 2, så det er lige på hårdt med folk væk på ferie, lidt skader osv., men det skal vi kunne håndtere, og altså mit primære mål, det er også noget det, vi har talt om da i ansættelsesprocessen, det er jo at udvikle spillerne, udvikle førsteholdet, og er vi heldige og dygtige nok til at spille med om oprykning, jamen så er det selvfølgelig det, vi vælger at gøre. Og dermed ikke sagt, at vi ikke går efter det. Jeg har også den tese, at man skal forsøge at forbedre sig fra sæson til sæson, og nu slutter man for i år som treer, sidste år som toer, så det kunne da være sjovt at være helt op og spise kirsebær med en oprykning her nu. Det vil vi rigtig gerne. Mm. Hvorfor vælger man som ledelse i Frederiksberg Boldklub? Hvorfor er det dig, man ringer til? Ja, altså der skal du nok spørge dem, der sidder i bestyrelsen, som jeg har haft god snakke med Martin Busk og Malte Maja Carlsen. Jeg tror, jeg har en profil, der passer rigtig godt til det, man gerne vil. Københavnsserien er jo et sted, hvor det dufter lidt af elite, uden at være det 100%.
Det, jeg kan sige efter en lille måned som cheftræner, det er, at der er et rigtig godt bagland. Der er et god opbakning. Altså teamet omkring holdet er rigtig stærkt. Jeg har en sindssygt dygtig holdleder, som bare er der 24-7, selvom han har fuldtidsarbejde. Jeg har en dygtig assistenttræner. Jeg har god snakke med anden seniortræner. Vi har fået en transitionstræner ind, Mathias Trane. Mm. Så man bygger hele tiden lag på for at komme op og vinde noget mere med klubben. Og dermed ikke sagt, at den oprykning er givet nu og her. Hvis man kigger lidt på det, som jeg kan som træner, og hvorfor det også, hvorfor jeg tror, det kunne være blevet mig, så er det her med, at jeg både har haft noget berøring med ungdomselite, samtidig med, at jeg også har haft senior. Og kobler man de to ting sammen med udvikling og resultatorienteret fodbold, så tror jeg, du finder meget godt match i forhold til FB og Københavnsserien. Ja, ja. Nu nævner du selv, at det er amatørniveau stadig i Københavnsserien. Mm-hmm. Hvordan, altså i forhold til, hvor ofte træner I, og hvordan ser sådan dagligdagen ud? Jamen, det er også noget af det, vi som klub har købt lidt ind på, i forhold til at sige, hvor kan vi justere, hvor kan vi skrue, i forhold til, at det på sigt skal hedde Danmarksserien. Nu er her, at vi udvikler truppen videre. At vi har sat træningsmængden op fra 2 til 3 gange nu. Nu hedder den mandag, tirsdag, torsdag. Og det er meget normalt i mange klubber på det niveau. Man kan sige, grund til, at man ikke har gjort det før, har været, at man har haft studerende med arbejde ved siden af, som også har haft svært ved at passe det. Men spillerne har selv købt ind på og sagt, at det er noget, de gerne vil give en skalle. Så nu hedder den 3 gange om ugen, og det skal jeg kunne rykke nogle ting. Det giver også mig som træner, eller også som trænerteam med min assistent Morten og transitionstræner Mathias, nogle gode muligheder for at bruge en træningsdag på noget taktisk træning, frem for at vi hele tiden skal tænke ind i, jamen, de skal også have det rigtige load i forhold til, i forhold til anaerob og aerob spil, altså de skal have træningsmængden. Nu kan man dele over 3 dage, og dermed kan man ramme lidt mere taktisk aspekt også, og det glæder jeg mig til. Ja, helt sikkert. Mm. Hvordan, nu bliver det lidt lavpraktisk, men hvordan ser sådan en træning ud? Ja, det er meget, altså nu her i opstarten er det jo meget med blik på det fysiske, vi skal i form, og nogen er kommet tilbage i rigtig god form, nogen er kommet tilbage direkte fra solstolen, så det er sådan lidt divergens i forhold til spillerne, der står der, men altså dem, der spiller første kamp den 12. august, når vi møder GVI ude, det er jo dem, som har form og niveau til at kunne spille 90 minutter, også selvom det gør lidt ondt de sidste kvarter. Men lige nu er det jo meget spil med hovedvægt på det fysiske, at de skal kunne rykke deres iltoptagelse. Så der er mange spil med høj intensitet. Vi vil så se her inden for de næste 2-3 uger, at vi sådan går lidt mere i taktisk mode i forhold til at ramme nogle af de ting, som jeg gerne vil nå som træner. Mm. Ja. Har du en særlig filosofi eller spillestil? Altså en af tingene, vi også drøftede i ansættelsessamtalen, det var jo selvfølgelig spillestil og filosofi. Det tror jeg, alle klubber gør, når de er ude at ansætte nye trænere. I FB er vi så heldige, at vi har en nedskrevet spillestil, og inden for den, så er der selvfølgelig nogle nuancer, som den enkelte træner kan påvirke. Man kan sige, formationen på papiret ligger mere eller mindre fast, og inden for den er der selvfølgelig nogle ting, som er variable, og det, som jeg gerne vil, hvor man måske ser en ændring i forhold til tidligere FB-hold de sidste par sæsoner, det er, jeg gerne vil være mere skarp på vores udtryk i forhold til, når vi har bolden, at vi er lidt mere dominerende på bolden. Dermed ikke sagt, at vi ikke også kan overgive initiativet til modstanderen, men vi har et ønske om, at vi skal være spilstyrende. Mm. Selvfølgelig ikke for enhver pris, men vi vil gerne have bolden rigtig meget. Mm. Ja. Du siger, at formationen ligger fast. Ja, altså man kan sige, at det nedskrevet, det er ikke raketvidenskab, og det er heller ikke forretningshemmelighed i vores manifest, eller vores spillestil, der hedder den 4-3-3, og så med erkendelser til 4-4-2 undervejs. Og inden for det system, så arbejder vi selvfølgelig med spillerne, så vi hele tiden opnår nogle nye ting, og det ikke bliver kedeligt for spillerne. Altså, de skal også udvikle sig inden for systemet. Mm. Så, ja. Helt sikkert. Ja. Nu siger du, at spillerne skal udvikle sig. Hvor meget sådan udvikling 1-1 med spillerne gør du der i? Altså, det er et af de steder, hvor jeg er rigtig stærk som træner. Mm. Også kvæg, jeg har været i nogle af mine roller i tidligere klubber, har jeg også været assistent, hvor man måske er lidt mere fokus på den enkelte spiller. Lige nu er det så nyt, så man kan sige, at vi har været omkring 40 til træning. Der kan du ikke komme rundt til hver enkelt spiller. Men det er helt klart noget, jeg er kæmpe tilhænger af, at man undervejs i sæsonen laver jeg selvfølgelig nogle spillersamtaler 1-1. Hvad vil du gerne udvikle? Hvor ser jeg dig hen? Hvad synes jeg, du skal have som udviklingspunkter? Mm. Og så er man sammen med spillerne 1-1 udvikler dem i en positiv retning. Mm. Det tror jeg på er vejen. Også, altså spillerne køber også ind på det og synes, det er
det er fedt at kunne have den der fortrolighed med sin træner. Mm. Det kan også være det med en assistent Morten, som har den, eller Mathias, vores transitionstræner. Men det er helt klart noget, vi arbejder med. Mm. At lave nogle spillerprofiler og har nogle udviklingssamtaler. Mm. Mm. I fodboldverdenen, der hører man tit, hvad skal man sige, pragmatisme stillet over for idealisme eller kompromisløshed, om man vil. Mm. Hvor hvis vi laver et spektrum og stiller de to værdier op i hver ende, hvor føler du så, at du befinder dig henne? Ja, men altså, der er vi jo så også på en hylde med KS, altså Københavns Serie Fodbold, hvor du skal stadig have for øje, at det er spillere, som studerer ved siden af. De har arbejde, nogen har også familie. Og du kan jo ikke kræve deres tilstedeværelse 24-7, og hvor man siger, at du skal leve pro 24-7. Det kan du ikke. Så derfor er det jo en balancegang mellem, at vi skal have det sjovt, når vi er i klubben, men vi skal samtidig levere, når vi er på banen. Og det er også det, jeg har sagt til spillerne, at jeg forventer, at vi kan fjolle og have det sjovt, men når vi går ud på banen og træner, når vi er der til kampen, så er vi der 100%. Mm. Og lige med hensyn til det, du også spørger om, altså i forhold til at udvikle eller jagte et resultat, det skal være... Altså, det er ikke enten eller, det er både og, vil jeg sige. Vi kommer også til at have kampe, hvor vi måske vil overgive initiativet lidt til modstanderen, fordi at de måske, modstanderen vi møder, måske ikke er vant til at have bolden så meget, er vant til at stå og spille på det, der hedder omstillinger. Og det kan være, de er dygtige til det. Så må vi måske nogle gange give dem bolden og se, hvad de kan med den, for så at lave omstillingen på dem. Mm. Så det er... Jeg vil ikke sige dig, at det er ikke så sort-hvidt, som fodbold måske nogle gange er. Det er både og. Mm. Har du nogen forbilleder, så at sige, altså hvis vi taler top niveau internationalt og sådan noget, er der nogen træner du sådan ser efter? Altså jeg har været så heldig selv at stå sammen med nogle rigtig dygtige trænere i min trænertid herhjemme, og jeg altså uagtet hvad man ser af fodbold i fjernsyn, hvad man prøver på egen krop, så bliver man jo inspireret, og man tager jo det bedste med fra hvor man har været hen, i hvilke miljøer man har været. Jeg vil sige, jeg har haft nogle fantastiske træningsmiljøer, både i FC København og Lyngby, hvor jeg også har været som træner. Sammen med Jakob Næstrup, som har FCK nu, og Mads Christensen, som er U19-træner oppe i Lyngby nu, har lært mig utrolig meget, og har lært mig rigtig meget om ungdomsdelen, men også om fokus og det her med et ikke her og nu-mål, men et lidt mere langstrakt mål. På den internationale scene vil jeg jo sige, at jeg er stor tilhænger af José Mourinho, uden at jeg er så altså down to earth i forhold til at vi skal bare parkere bussen, når vi har en 1-0. Jeg kunne også hive andre frem, men det må være dem, og så selvfølgelig Alex Ferguson for at have top på stedet så mange år. Ja. Helt sikkert. Ja. Du var lidt inde på det før, hvor du nævnte lidt af nogle af dine kolleger. Ja. Men hvordan ser sådan en stab ud rundt om dig? Det er meget forskelligt i forhold til, i hvilken klub du er. I FB, der er jeg meget privilegeret, synes jeg, at have en målmandstræner. Jeg har en assistenttræner, jeg har en transitionstræner. Vi har et tæt samarbejde med anholdet, og så har jeg en gudsbenået holdleder, som er Mr. FB. Jeg tror, han har været der i 24 år. Så det er folk, der har FB under huden, mange af dem, og som også ved, hvad der rører sig. Det er kæmpe hjælp for mig, som kommer ind som ny udefra. Mm. Så ja, vi har et rigtig fint setup i FB, det må jeg sige. Mm. Det må jeg sige. En transitionstræner, ja. Det er jo et relativt nyt koncept i fodbold. Hvad laver jeg sådan en? Jamen, FB er jo også licensklub i den forstand, vi jagter nogle stjerner, så vi kan komme højere op i rækkerne med vores ungdomselitehold. Og der har vi så ansat Mathias Trane, som er tidligere udlandsprofessionel og Superliga-spiller. Han har spillet både i AB og OB til at tage sig lidt af koblingen fra de unge spillere, der kommer op fra vores U19, eller de unge spillere, som også render på vores anden senior. Og tage sig lidt af dem, kigge lidt på dem, snakke med dem, træne med dem. Mange af de årgange, der kommer op nu, de har jo formentlig på et eller andet tidspunkt været i et eller andet elitesystem, hvor der hedder træning 3-4 gange om ugen, hvor de har været vant til at skulle leve som professionel i en ung alder. For dem kan det være rigtig svært at komme op og spille senior lige pludselig, hvor der er lidt mere fysik på drengen. Og hvis ikke de når øverste hylde, jamen, så er ambitionsniveauet måske også lidt lavere sat på seniorhold, end de har været vant til. Og det kan være svært at manøvrere rundt i. Der er Mathias fantastisk til at tage mund og vinge og fortælle dem, jamen, hvis du arbejder med det her og det her, så kommer du ind og på sigt kan spille på førsteholdet. Det er lidt svært, når man er 17, 18, 19 år. Det er det ord, der hedder tålmodighed. Men hvis man har det og lægger en indsats for dagen, jamen, så lønner det sig også ofte. Så der er både et sportsligt performance-aspekt og et sådan mentalt?
Ja, absolut. Mm. Absolut. Udover Mathias har prøvet rigtig meget på egen krop som spiller, så har han også en indgangsvinkel til tingene, at han vil gerne lære fra sig. Mm. Og det er jo guld værd at have en klub som AFB størrelse. Jeg er super glad for at have Mathias Trane omkring os. Mm. Og jeg er helt sikker på, nu er det jo helt nyt det her, jeg er helt sikker på, at vi på sigt kommer til at drage kæmpe, kæmpe fordel af det. Mm. Hvor stor er truppen? Ja, og det er jo så det. Den har heddet 24 mand i sidste sæson, og det er mange spillere, når der er 26 kampe på en sæson. Vi spiller jo som oftest hver lørdag. Vi er ude af pokalturneringen, så det skal vi ikke tænke på. Og man kan sige, at have 24 spillere i en trup, og skulle holde dem alle sammen glade, man må have 15 med til kamp. 14. 11 spillere på banen og 3 på bænken. Mm. Så er der jo, hvis alle er klar, så er der jo 10, der bliver skuffet hver weekend. Mm. Heldigvis har vi et andet seniorhold, der ligger set lige en række under os, og det er et rigtig fint niveau. Så dem, der ikke er udtaget, de kommer ned og får matchning på et rigtig, rigtig fint niveau stadigvæk. Og ja, om den lige skal hedde 24 eller 26, det har vi ikke lagt os helt fast på. Vi er også sådan, at det vil være lidt ærgerligt at sige farvel til nogen, som så alligevel ikke bliver i FB, hvis de får at vide, at de ikke er en del af førsteholdet, hvis man kan se, at de på sigt godt har noget potentiale. Så den er åben, lad mig sige det sådan. Mm. Hvordan tiltrækker I spillere udenfor? Altså scouter I aktivt, eller hvordan ser det ud? Det var et tema, jeg også havde med på til ansættelsessamtaler. Hvordan fungerer det? Jeg har jo et rimelig bredt katalog af spillere, jeg har haft igennem hænderne i andre klubber også. Mm. Og uden at have set truppen, så tænkte jeg, jamen altså, i fald at vi står og mangler ditten, dutten, datten, jamen så har jeg måske nogen, der kunne tænke sig at spille i FB. Men det har ikke været relevant. Der har kommet rigtig mange, på, som selv har henvendt sig. Nogle med rigtig fint niveau, nogen som måske lige skal ses lidt mere an. Men jeg tror, det har været de første 14 prøvespillere, hvor vi har taget nogle af mænd, og nogle har vi sagt på baggrund af deres CV, det er ikke lige her, eller det er måske først til vinter, fordi altså, kunne vi ikke bestille andet end at se spillere an. Så vi har en lille pulje på en 8 mand, som vi har taget ind og kigget lidt nærmere på, og nogle af dem får herinde for de næste halvanden uge at vide, at I er med videre, og nogle siger vi pænt tak og god rejse til. Mm. Så ja. Vi er ved at være ved vejs ende, Christian. Her til slut, hvad er ambitionen, både kortsigtet, men også på længere sigt? Altså, det primære mål, det er at udvikle holdet og udvikle spillerne. Jeg håber, at om mange år, når jeg ikke er FB-træner mere, så sidder der nogle af dem, der spiller på første hold under mig nu og siger, ham Christian havde den gang over 5, en god træner og en god træner. Det er jo også en, som ikke bare på banen giver dem noget, men også noget, de kan tage med i rygsækken, når de skal videre ud i deres civile liv. Så det er 100% den første og største ambition for mit vedkommende, at holdet og individet udvikler sig. Og så vil jeg også gerne op i Danmark selv med FB. Det er jo ikke nogen hemmelighed. Om det bliver i år, det må vi se, men vi giver det i hvert fald et skud. Mm. Held og lykke. Mange tak. Er der noget, du vil tilføje her til slut? Nej, altså jeg synes bare, at folk, når nu ved jeg ikke lige, hvad kameraet kigger herover, at komme ud og se noget fodbold ud på Jens Jessens vej eller op på stadion, når turneringen starter. Vi spiller hjemme den 19. mod Københavns KFM. Ellers kan man komme til Gentofte Vange og se os den 12. august kl. 12, hvor vi åbner sæsonen mod en af nedrykkerne fra Danmarksserien. Så håber, vi ses. Mm. Hvor kan man holde sig opdateret på jeres kampprogram? På vores hjemmeside. Der er ikke lige skarpt på, jeg tror, den hedder fb-fodbold.dk. Mm. Og ellers på det, der hedder DBU-appen, eller DBU's hjemmeside, der spiller vi Københavnsserien. Mm. Fedt. Ja. Du skal have tak, fordi du var med i dag, Christian. Det var en fornøjelse. Mm. Tak. Og tak til jer, der så med derude. Hvis I vil holde jer opdateret på Frederiksberg Boldklub, så kan I se sammendrag og højdepunkter her på Frederiksberg Lokal TV, så snart deres sæson går i gang. Så på gensyn.